Goddag og velkommen til Hvem vil være millionær, hvor du har chancen for at vinde 1 million virtuelle kroner ved blot at svare rigtigt på 15 spørgsmål i træk. Så hvis du er klar, så lad os gå i gang. Tak. Mange tak. Sådan. Okay, først skal jeg vide, hvor mange spillere, der vil være med. Så er det bare dig, mig og computeren. Hvis du vil være så venlig at indtaste dit navn. Der er 15 spørgsmål mellem dig og millionen, så hvis du er parat til at spille, har du her spørgsmålet til 1000 kroner. Den er god. Du har min 1000 kroner. Her er spørgsmål 2 til 2000 kroner. Du tror, det er det. Korrekt. Du har nu 2000 kroner. Der er 13 spørgsmål op til millionen. Her har du spørgsmålet til 3000 kroner. Tag dig god tid. Du har stadig alle tre livliner tilbage. 50-50, ring til en ven og spørg publikum. Er det dit endelige svar? Det er rigtigt til 3000 kroner. Her har du spørgsmål 4 af de 15. Det går fint, så tag dig god tid og kig på dette spørgsmål til 4000 kroner. Tag dig god tid. Du har stadig alle tre livliner tilbage. 50-50. Ring til en ven og spørg publikum. Er du helt sikker? Det er rigtigt. Du har nu 4000 kroner. Du har stadig alle tre livliner tilbage. 50-50. Ring til en ven og spørg publikum. Du er kun et spørgsmål fra din første milesten, der vil sikre dig 5000 kroner. Her er det. Dette er det sidste sted, hvorfra du kan gå tomhændet hjem. Så tag dig god tid. Er du helt sikker? Hvis dette svar er rigtigt, vinder du mindst 5000 kroner. Jeg er ked af det. Svaret er forkert. Det korrekte svar var D. Jeg er ked af det, men du må gå tomhændet herfra. Det er hårdt, men jeg tror bare ikke rigtigt, at det var din dag i dag. Måske er det tilfældet næste gang, du spiller Hvem vil være millionær?